Jo, hej alle sammen. Hjertelig velkommen til den her video. I den her video så skal jeg hænge ud sammen med Benjamin igen, og jeg vil faktisk gerne invitere ham med ud og spise og så tage ud og se en god film og så få noget snoller sammen. Så ja, det håber jeg egentlig bare han er frisk på. Lige nu så er jeg i Viborg, og så skal jeg tage en bus ind til varmen, så ja, husk at smide et like på den her video og husk at få subscribet, og jeg skal faktisk også lave en giveaway på 10.000 kroner lige nu. Det er derfor jeg gemmer mig lige her, fordi jeg kan ikke gøre det på stationen, fordi der er en masse mennesker, så er der allerede nogen der finder dem hurtigt. Jeg har lavet sådan en her giveaway i Herning, hvor jeg lægger 7.000 kroner et sted, og så den første der finder dem får dem alle sammen. Jeg laver det her en sjælden gang imellem, fordi at jeg gerne vil give tilbage til min seer, fordi at på grund af jeg får sponsor aftaler og så videre, så det vil jeg gøre. Jeg har fundet et sted her, hvor der ikke er nogen nemlig. Alle sammen, jeg har fundet det sted. Jeg vil lægge de 10.000 kroner. Der er 20 sedler af 500 kroner sedler her, og rutebilstationen er lige heroppe. Som I kan se der, det her det sted. Så vil jeg gemme dem lige hernede, og så vil jeg offentliggøre det på min TikTok, fordi det er der, hvor folk lige ser det hurtigt, og måske også lige poste på mine stories og så videre. Så ja, yeah, let's go. Næste gang det bliver nok på Sjælland eller Fyn, fordi at der er også nogen, der skal have mulighed for at vente derover. Men jeg kan ikke give tilbage til alle, men jeg kan lave sådan nogle her crazy giveaways en gang imellem. Jeg har faktisk fået inspiration fra Prodigy, fordi han gør det sådan med 1000 kroner sedler, så tænker jeg, jeg vil gøre det sådan større og vildere, men han gør det så ofte, tror jeg, hvor jeg gør det sådan en sjælden gang. Og det her, det er omgivelserne. Og så lægger jeg pengene lige her i det her hul. Så er det bare afsted. Jeg offentliggør videoen lige om lidt, og så tager jeg op og får noget frokost, fordi jeg kan ikke nå min bus her, så ja. Og Benjamin han er allerede sur på, at jeg kommer lidt forsinket, men han overholder ikke selv aftaler, og jeg overholder aftaler hver gang. Det er bare lige den her gang, at jeg ikke lige nåede min bus, fordi jeg skulle lave det her. Men jeg står lige her, og så offentliggør jeg min video, og så tager jeg op og spiser noget frokost. Så tror jeg, der går sådan 10 minutter, så er der allerede nogen her, fordi at jeg kan se, at der er en skole heroppe, og folk de kigger, de ved ikke, hvad jeg har gang i, men jeg offentliggør videoen om lidt. Så tror jeg faktisk, det er en af de her små børn, der ender med at vente. Og så 10.000 kroner, det er jo helt vildt mange penge for dem. Når de kun er 8-10 år gammel. Ærligt, dem her børn, der står og kigger her om bag, de kommer til at fortryde det, hvis det er dem, der ikke finder det først. Fordi de kigger på mig, og så er de optaget af det, hvor de burde holde øje med min TikTok, fordi det er der, hvor det sker. Men de er også meget små. Jeg tror, de er 7 år gammel eller sådan noget. Så er der lige nogle seere, der har fundet mig. Husk at sige like og subscribe. Husk at like og subscribe. Så jeg har lige fået købt noget frokost, og så skal jeg tage bussen om til Benjamin. Han vil gerne komme her, fordi at han var utålmodig, men det er bare besværligt, når vi skal i biografen og sådan noget senere, men bare noget pizza. Ærligt, Benjamin han er svær at kommunikere med nogle gange. Han siger bare skynd dig, men jeg kan jo ikke selv bestemme, hvornår bussen kommer. Men jeg sidder lige herinde på rutebilstationen og nyder en pizza. Så jeg landede i varmen alle sammen, og jeg kan se Benjamin der. Han løber lige derover. Ærligt, jeg ved ikke om I kan se ham, men han er fuld gang med at vlogge på hans Instagram My Story. Hvad så, Benja? Velkommen. Har du glædet dig til at lege med mig? Ja, vi skal i biografen, og skal vi ud og spise, skal vi ikke det? Ja, 100, mand. Han filmer igen i dag også. Ja, YouTube, sådan, mand. Er du i gang med My Story? Ja, fuld TikTok derude. Så skal vi gå hjem til dig? Jeg tænker bare, at vi går hjem til mig nu. Så det bliver fuld hygge. Men Benjamin, hvad skal vi se af film i dag? Jamen, det finder vi lige ud af. Er det Spider-Man? Ja, måske. Vi finder lige ud af det. Okay, vi finder lige ud af det. Og så, hvor tænker du, vi skal spise han? Jamen, det finder vi også lige ud af. Okay. Men vi tager ind i biografen i dag. Har du afsluttet det, Kisman? Ja, og så skal vi have noget snoller og så videre. Men vi skal lige finde ud af det. Det bliver spontant det hele. Ja, 100. Spontant. Let's go. Benjamin, er du klar til at lege i dag? Jamen, jeg er fuldt klar i dag. Det var helt vildt. Jeg lavede jo det der Vanu giveaway over ved sådan et sted tæt på en skole i går. Ja, så kom der bare mega mange rendende. Ja, det var det. Der hvor jeg skulle bestille mad og så videre. Ja, 100. Ja. Prøv at tænke på, hvis du var der, så ville der være endnu flere. Ja, så ville der være endnu flere. Alle kender dig i Viborg, tror jeg. Ja, 100. Hvad så, Benje, far? Hvad vil du sige til folket? Hvad så? Vi er sammen igen endnu en dag. Vi skal blive godt i dag. Ja, og det bliver next level. Det bliver Gisoren nu. Det bliver next level. Okay. Og jeg er ikke sur på Benjamin efter som han har slået mig. Jeg har tilgivet dig. Jamen det var men 100. Hvorfor var det egentlig du slog mig og sådan noget? Jamen hvorfor var det egentlig? Det kan I se bag i kameraet. Hvad mener du? Det kan I ikke se jo. Kommer der ikke noget bag kulisserne? Nå, sådan det var behind the scenes, men jeg har ikke gjort noget, folk de ved godt, at jeg har slået mod dig. Nå. Men du er også en gangster, er det ikke? Ja. Du er fra den kolde side af Viborg. Ja. Yeah. Har du gjort det her mod folk og sådan noget? Jo, fuld gangster. Har du bare gjort det mod folk i landet og Viborg? Ja. Så I skal ikke lave sjov med Benjamin, han er ikke for børn? Nej, det er ikke. Kom så, lav TikTok. Status er lige nu, vi er i gang med at planlægge vores biograftur, og så skal vi ud og spise, og så skal vi have noget snoller. Og det er mig, der inviterer... Undskyld. Ja, det er fint. Undskyld. Ja, du så det.
Nej, det var uheld, men nej, det er mig, nej, nej, det var ikke, nej, det var ikke. Ja, det var uheld, men jeg inviterer Benjamin ud, og så får vi en hyggelig dag, gør vi ikke det? Ja, 100. Det bliver sindssygt. Ja. Og hvad er det for en film, vi skal se? Hvad er det for en film? Vi skal se, hvad hedder den? Den hedder Doctor Strange 2, skal vi se. Ja. Og kan du godt forstå engelsk? Jamen, lidt, så jeg tænker bare, at den er god. Men ellers så tror jeg, der er danske undertekster på. Ja, det tænker jeg. Men du er også god til engelsk, er du ikke? Ja, nej, semi-god. Semi-god til engelsk. Semi. Prøv at sige noget på engelsk. Er det ikke så godt? Nej. Ikke i dag, jo. Nå. Har du børstet tænder, Benny? Ja, altid. Men, jeg tror, du har glemt at børste tænder. Jeg tror, du har glemt. Nå. Man kan lukke lidt andet, men det er fint. Ja, lige måde. Vi er i gang med at lave gangster-tiktoks lige nu. Jeg er fra den kolde side af Herning. Og jeg er fra den kolde side af Viborg. Og hvad er det for nogle tiktoks, vi laver lige nu? Jamen, kan du det forklare det? Jamen, det er nogle skuespillersvideoer. Folk lige elsker, når Benny laver skuespil, og nu er jeg med på det. Ja, 100. Og min karakter, det er Kisoren fra den kolde side af Herning. Ja, og hvad er min? Kolde side af Viborg. Benjamin. Let's go. Løven Benjamin. Vi har lige lavet en masse gangster TikTok videoer, og nu skal vi til at lave Q&A, så det bliver pisse fedt. Glæder du dig ikke til at svare på de spørgsmål? Jo, 100. Og vi filmer her på... Alle sammen, vi laver Q&A til min YouTube, så husk at stille en masse spørgsmål i den der boks der. Spørgsmål. Let's go. Stil nogle spørgsmål. Der er nogen, der har leaked Benjamins nummer, og så ringer de bare til ham hele tiden. De har delt det i en gruppe. Er det ikke mega træls? Jo, det er vildt træls. Så vi live på TikTok, og det har fundet ud af, at Benjamin, han har gjort i dag, han har faktisk pirket. Han har ikke taget i skole, han har bare lovet med, at han har ondt i maven, fordi at han vil gerne være sammen med mig. Ja, det er det. Benjamin, du pjekker bare. Ja. Spørgsmål nummer 1. Er vi bedste venner? Jamen, vi er bare venner, ikke? Men vi har været bedste venner forleden, det sagde Benjamin allerede første gang, efter vi ja, mødtes. Ja, men nu er vi kun venner. Okay. Og det bliver det kun venner. Nu er vi kun venner, men du er bedste venner med William. Ja, nemlig præcis. Men jeg har altid set Benjamin som en venkammerat. Men en gang imellem, så er vi blevet uvenner, fordi Benjamin han har svinet mig til. Ja, og lige mod os. Jamen, du har slået mig på kamera. Jamen, det var grunden, at han provokerer. Sådan det har jeg på video nu. Nej. Så det føler jeg. Jeg har altså ikke provokeret. Men det føler jeg. Okay, han føler, at jeg har provokeret. Ja, og det har jeg lov til, synes. Ja, det respekterer jeg, men I kan gå tilbage på videoerne og se, om jeg har provokeret ham eller ikke. Men det føler jeg. Ja. Så, konklusion på den... Det her spørgsmål, det er, at vi bare er venner. Ja. Yeah. Men på et tidspunkt, så du mig som bedste ven. Ja, yeah, kom, sluk det nu. Du har lige været vælge min kamera igen. Jamen, så du skal slukke det. Det er alt for lang tid. Spørgsmål nummer 2, det er, om jeg har en YouTube-kanal. Og jeg har en YouTube-kanal her. Den må jeg meget gerne gå ind og følge. Spørgsmål nummer 3, hvad er vores livret? Jeg tænker, du starter ud med at sige. Ja, jeg kan godt lide stærk mad. Så det er sådan noget mexicansk. Mexicansk, det kan jeg godt lide. Jeg kan også lide sushi og så videre. Men jeg er ikke så kredsen, jeg spiser alt muligt. Jamen, jeg elsker McDonald's, og så elsker jeg lasagne. Så det er mine to livretter der. Tænker jeg, så kan jeg også godt lide pizza, men ja, alt muligt forskelligt, vil jeg sige. Og sodavand, det elsker du, det drikker du om morgenen. Yeah. Spørgsmål nummer 4, hvorfor slår du egentlig Kisoren? Nej, lad være. Det filmer vi ikke. Jo, hvorfor? Nej, lad være. Hvorfor, det skal du forklare? Nej, slå den. Nej, lad være. Spørgsmål nummer 4, hvornår tager vi i Dyr Sommerland? Jamen forhåbentlig snart, er det ikke det? Jo, til sommer regner vi med. Til sommer, så tager vi i Dyr Sommerland, og så får vi en mega fed dag i Dyr Sommerland. Ja. Det vil jeg sige. Spørgsmål nummer 4, hvad har vi af diagnoser? Jeg har ADHD. Jamen det har jeg også. Så, men jeg har snakket med Benjamins mor, hun siger, at han har svært retarderet, og nej, så udvikler til mig. Jamen så lad med at ødelægge min mikrofon. Det er så træls, Benjamin. Benjamin, det er ikke sjovt, hvis du bare slår mig. Ej, lad være. Du har lige sådan brækket min hånd om... Lad være med at filme det. Jamen, så lad være med at sådan slå mig. Men så kommer jeg her sidste gang. Ja. Hvad laver du? Det er lige mig. Benjamin, hvad har du gang i? Ej, det er okay, fint nok. Okay, kom. Benjamin, du har lige ødelagt det. Nej, vi sætter... Jeg gider ikke betale. Nej, lad være. Okay, fint, jeg betaler. Hvad laver du? Okay, fint. Hvad har du gang i? Okay, så bare sæt den om. Benjamin! Okay, fint, vi sætter os nu og svarer på spørgsmål. Du har lige ødelagt mit kamera. Benjamin, han har lige ødelagt mit kamera. Lad mig med at ødelægge mine ting. Jeg går altså ærligt hjem. Det her bliver så... altså sidste gang, hvor vi ses. Nej, du tabte jo. Nej, Benjamin, du stod lige og rev det af i stykker. Benjamin, det her er jo irriterende. Hvad skal jeg gøre? Kisoren, lad være. Kan du betale mig nyt nu? Kisoren, lad være. Fordi du tabte jo. Nej, jeg gjorde ej, Benjamin. Du har lige revet det i stykker. Du tabte. Benjamin, det her er jo træls. Alle sammen, spørgsmål nummer 5. Hvor høj er du? Nej, lad være. Jeg er 1,75. Du er 1,52. Nej, det er jeg ikke. Men vi er lige ved at finde ud af, hvad for nogle spørgsmål vi tager her. Men Benjamin har ødelagt mit kamera lidt. Det har jeg altså ikke. Om jeg laver damer? Ja. Gør jeg ikke det? Benjamin, hvordan kan vi stille det? Du har lige ødelagt mit kamera. Vi kan ikke stille kameraet. Jeg skal blive ved med at holde det. Jamen, så hold det. Det gør irriterende. Hvorfor ødelagde du det? Jamen, det har jeg heller ikke. Benjamin, du har lige ødelagt det. Du drev dem der i stykker. Nå, okay, hvordan gik det stykker? Forklar det.
Jamen, når er det sådan, vi skal videre med nogle spørgsmål? Tabte jeg kameraet? Ja. Nej, jeg gjorde ej. Lad os sige det. Det er rent skuespil. Nej, Benjamin, du har lige reddet det der i. Nej. Jeg gider ikke betale noget for dig mere, så. Næste spørgsmål er, er vi ok efter sidste video? Jamen, det er vi. Er du ikke det? Jo, jeg har tilgivet Benjamin lige efter, men det sjove er, at det sker hver gang, han var lige ved at ødelægge mit kamera igen. Nej, men det var altså ikke. Jo, Benjamin, men du knuste altså min hånd og brækkede den rundt. Nej, lad være. Men det var spørgsmålet her, om vi er okay, og ja, det er vi. Ja, jeg er okay, men hvis du bliver ved med at slå mig og sådan noget. Jamen, så skal du lade være med at provokere. Benjamin, jeg provokerer ikke. Men det synes jeg. Næste spørgsmål, det er, hvem er bedst at lægge arm? Og det vil jeg sige, at jeg er, men hvad synes du, Kisvand? Det er du sikker, men vi kan prøve det andet. Ja, det prøver vi på et andet tidspunkt. Skal vi gøre det nu? Nej. Jeg tror, vi gør det i en video inde på TikTok. Vi ser lige på det. Nej, vi gør det bare nu. Vi kan gøre det. Nej, vi ser lige på det senere. Men magter du ikke? Nej, det er fordi, jeg er træt og så videre. Men det er Benjamin, der er stærkest. Ja, så det behøves vi ikke engang at teste. Ja, det er jo mig, der har vundet allerede. Næste spørgsmål. Hvor mange kalorier indtager du dagligt? Ja, hvor mange indtager du? Det ved jeg ikke. Jeg spiser bare sådan normal morgenmad, og så frokost, rugbrød og så aftensmad eller en varm mad. Jamen, det gør jeg jo faktisk også egentlig. Du er altid ude for kameraet, der spiser altid almindelig mad. Der til på kamera, så spiser vi altid et eller andet. Så ja, uden for kamera, der spiser vi noget andet. Men så du drak Fanta til morgenmad? Jamen, det gør jeg ikke. Og is alle mulige tidspunkter. Cap. Ikke ødelægge min kamera. Lad være. Jeg vil gerne ikke prøve. Hvorfor vil du prøve at ødelægge min kamera? Nej, lad være, jeg vil gerne filme det. Nej, du ødelægger bare det. Nej, lad være. Lad være med at ødelægge det. Kisman. Du ødelagde det lige jo, der. Okay, status er, at vi simpelthen skal til Viborg nu her. Ja, og Kisman har tilgivet mig for sidst, så det er jo vildt fedt. Nu er vi på vej til Viborg, vi skal ind i Blågrafen i dag. Så følg med, og så have det mega godt derude, ikke også? Så er vi klar til at få en fed dag, Benjamin, er vi ikke? 100 penge. Okay guys, det er skønt vejr lige nu, og Benjamin og jeg, vi skal over til Viborg. Skal du have en is inden? Yeah. Så må du gå over og tage en. Ja. Yeah. Skal du have en is? Hvad så, Benjamin? Skal du have en is? Nej, ham, jeg troede lige, det var en fan. Ja, en fan. Ja. Du har fans over det hele, Benjamin. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal have. Nej, tag sådan en her for mig. Den er god, den her. Okay. Jeg overvejer det lige. Jeg ved det simpelthen ikke. Bare tag den anden hurtigt. Ja. En is, ja. Ja, bare tag to. Benjamin, det er blevet en rutine, at vi bare sidder her og spiser is hver gang. Er det godt til os? Ja, det er. Og du elsker bare den der. Jeg kan godt lide det her dejl med, det var det bedste. Hvad har du at sige? Hvad smager den der? Prøv at lave sådan en taste test. Citron. Med noget vanilje i, vil jeg sige. Mm. Og det danser på din tunge. Mm, 100. Ja, og den her, den kender I smagen af. Mm. Du laver tit sådan en taste test på TikTok, har jeg set. Mm, 100. Han tager to is hver gang. Er det rigtigt? Mm. Har du betalt for ham? Har jeg betalt for dig? Ja, det har jeg. Nå, han filmer. Jeg laver vlog. Vil du være med? Ja. Husk at sige like og subscribe. Like og subscribe. Benjamin, han er stærk. I skal passe på. Er han? Ja, lige pludselig. Han kommer med sådan en flyvespark eller trykspark. Eller cirkelspark. Her. Er det ikke rigtigt? Du kan lave cirkelspark. Man må ikke afsløre det cirkelspark. Hold. Er vi enige? Stop hate nu, så kan du ikke bare kalde alle mulige fucking tamer, Benjamin. Han er hård, ikke? Ja, stop hate nu. Ja, stop hate nu, Benjamin. Du kan ikke bare kalde alle mulige tamer. Sindssygt. Var det ikke brandvarmt, det der, han kunne? Jo, hvad så, vloggen? Mig og Benjamin, vi går op til busstationen, og vi skal lige holde i hånden. Skal vi ikke det? Skal ikke holde i hånden? Det gjorde du lige før. Du tager ikke på kamera. Det er mig, der har betalt. Jeg har selv betalt. Prøv at vise din bankkonto. Nej, lad være. Prøv at vise den. Ja, prøv at vise den. Jeg tror faktisk, at flere penge mig. Jeg er rimelig fattig. Nej, om han har betalt det, eller om det er mig, der har betalt det. Fordi jeg tror, jeg kan vise kvitteringen. Ja, men jeg har betalt det. Det har han bare ikke. Han har ikke betalt noget. Det er noget værd, okay. Nå, så er bussen kommet, og Benjamin han er løbet væk. Det er virkelig svært at kommunikere med den dreng. Nå, så kommer han gående der. Skynd dig, Benjamin. Løb.
Så er vi på vej over at finde noget at spise. Og Benjamin, han var mega sur på mig lige før. Han var ved at tæske mig det hele. Ja, fordi han provokerede igen. Nej, jeg provokerede ikke. Jo, men han sparkede mig. Vi skal lige finde pengene, hvor han... Det derovre. Nu går vi på vej ned og finder noget at spise. Men du sparkede mig seriøst i bussen. Og sagde, at han vil dræbe mig alt muligt med en kniv. Det har jeg aldrig sagt. Nej, jeg taler sandt. Ærligt, det har hvorfor jeg skulle jeg egentlig leve? Du har sådan nogle der flip en gang imellem. Og det første nu, jeg ved sådan, hvordan mere og mere du er rigtigt. Du har sådan nogle flip, hvor du bliver mega sur. Og folk har exposed dig før på TikTok. Lad være, det har jeg ikke. Du sagde seriøst, at du vil dræbe mig med en kniv og alt med det. Det har jeg aldrig sagt. Og lad være med at tro på det, jeg mener det. Helt seriøst. Ærligt, Benjamin, han begynder kun at blive mere og mere voldelig. Han vil bare prøve at tæske mig og så videre. Jeg ved ikke hvorfor. Hvad så laver du? Gemmeleg eller hvad? Gemmeleg eller fangeleg, hvad er det du lavede? Når en tur under huset, det er fordi jeg gik på toilet, og så kom jeg ud, så kunne jeg ikke finde dig. Nej, okay. Ja, okay. Vi skal til biografen med her. Ja, vi skal til biografen. Du har, Benjamin, du har en bussemand til at hænge. Nej, stop. Det har du. Stop. Du har det her ved næsen, prøv at gøre sådan her. Den hænger der. Stop. Jeg mener det, Benjamin, jeg driller ikke dig. Jeg driller dig ikke, prøv at kigge i kameraet. Benjamin, der er en bussemand, der hænger over din næse. Nej, stop med det der. Hvor skal vi gå hen? Det ved jeg ikke, vi kan finde et sted at spise. Det bliver ikke noget McDonald's i dag eller pizza. Hvad bliver det? Det bliver Burger King i dag, fordi vi skal også lige tænke på, hvad der er længst, du ved ikke, og så videre. Og hvad der er sundt, er det ikke også det, du sagde? Ja, også det. Ja, så i dag går vi op i sundhed, så det er Burger King, siger Benjamin. Ja. Ja, hvor langt er der så til Burger King herfra? Jamen, det er bare lige lidt derhen her, og så er vi der. Okay. Og jeg er sød mod dig i dag, Benjamin, så jeg har inviteret dig ud. Jeg troede faktisk, vi skulle spise på en fin restaurant. Det må du også gerne bestemme. Ja. Men du kan bedre lige sådan noget her. Ja. Og så er det biografen senere, og så skal vi se Doctor Strange 2. Ja. Glæder du dig til det? 100, ja. Den med det ikke blev Burger King, det blev Benjamins yndlingsrestaurant, McDonald's. Og så har vi fundet to gutter, der var flinke til at køre os. De så os på vejen. De kunne genkende Benjamin. Tusind tak, fordi I ville køre os. Det var i orden, Mike. Husk at sige like og subscribe. Like og subscribe. Hvor I varme. Tusind tak for køreturen. Også dig, bro. Ja, godt. Vi ses. De var sgu da mega flinke, Benny. Var de ikke? De bare gad at køre os. Ja. Yeah. Og så har jeg fået noget McDonald's her, og Benjamin han har fået noget. Nå, det var da godt nok en billig date, Benjamin. Var det ikke? Bare McDonald's. Kan du ikke lide sådan noget fint bøf, steak og sådan noget? Jo. Steak eller hvad det hedder. Du har spild på dine bukser, Benny. Jeg finder rent faktisk en kniv. Kniv? Ja. Og halshugger. Seriøst, hovedet smager mig. Jeg finder faktisk en kniv. Hvorfor? Er vi gode venner? Vi skal tage et dyr sommerland og sådan noget. Jamen, nu skal vi ind i biografen, og så skal vi ind og se en film. Så skal vi ind og se film alle sammen, og Benjamin han er i gang med at vlogge det. Og vi er inde tæt på biografen. Hvad skal vi ind og se, Kisser? Vi skal ind og se Doctor Strange 2. Kommer du, eller hvad? Er du lidt langsom? Skynd dig. Vi skal ind og købe billetter, det er klokken 6, det starter. Nej, så er det kvart over, men vi skal være der i god tid, jo. Hvad så, Benja? Har du fundet ud af, hvad du skal have? Nej. Hvilken skal der være af dem der? Det ved jeg ikke. Vi er lige ved at finde ud af det. Okay. Men kan du overhovedet spise mere? Ja, det tænker jeg. Og hvis du ikke gør det, så går jeg ind og udstiller dig. Hvis jeg ikke giver dig det, hvad gør du så? Jamen så udstiller jeg dig i aften. De andre, de betaler også for dig. Seriøst? Så hvis jeg ikke giver dig den, så udstiller du? Ja, det mener jeg. Så hvis jeg giver dig den, så lover du ikke gør det? Ja. Okay, det er en aftale. Okay, fint. Det er jo en dårlig aftale, at jeg skal gøre det, for at du ikke udstiller. Så jeg mener det. Så du siger bare alt på det falske om? Nej, jeg mener det. Hvad kunne du finde på at sige? Så siger det. Jeg lover, at jeg ikke gør det. Hvad kunne du finde på at sige, hvis der var? Jamen, alt muligt. At jeg har slået dig og sådan noget? Ja. Og jeg har børnelokker? Ja. Ja, og Og hvad mere? Og morter. Morter? Ja. Seriøst, mener du det? Ja. Du kan prøve at sige sådan. Ja, og børnelokker. Seriøst, jeg skal købe dig den ballet. Ja. Okay, fint, aftale. Så hvis jeg giver dig det, så siger du ikke, at det er mig. Okay, ja, fint. Og så er det dig, der bestemmer. I aften. Benjamin, det er en dårlig liv. Jeg lover dig. Hvad jeg mener? Så du går på TikTok og siger, at jeg er børneviser, eller dig er en dårlig. Ja. Hvis jeg ikke vil stå på billet. Ja. Er det ikke dårlig stil? Jamen. Pas mig på den måde. Præcis. Så du indrømmer, at du har slået mig i bussen? Ja. Yeah. Og du sparker mig? Ja. Yeah. Bare Og så er du brækket med armen og sådan noget. Ja.
Alle sammen, Benjamin, han har fået sin vilje. Jeg har betalt det hele. Så ja, er du glad nu? Nu må du ikke udstille mig på TikTok og så videre. Ja, det er vildt glad. Ja. Så går vi ind i biograf 4. Ja, prøv at holde den lige mens vi... You have to be the one holding them. Benjamin sover i biografen. Oj, så har vi set film i den kolde side af Viborg, og det var en stabil film. Men Benjamin, han løber hele tiden væk fra mig, lige når et film er færdig, så løb han. Fordi han leger gemme fangeleje, eller hvad? Nej. Fangeleje, men hvad synes du om filmen? Jamen, det var en god film, den kan klart anbefales herfra. Var det en fornøjelse, og du fik din mad, og du fik din biografbillet? Og du fik en din bustur. Ja, en ordentlig vand og det hele, og han fik bustur og det hele. Er du så glad, Anna? Ja, 100. Så nu tænker jeg bare, vi skal have et lift ned til rutebist. Station, så tænker jeg, at vi hænger ud i der noget lidt. Ja, jeg kan skaffe dig alt, Benjamin. Bare så længe du er glad. Ja, okay. Og så du ikke slår mig mere. Ja, ja. Og så går på TikTok og siger, at jeg er alt muligt, hvad nu, børnelok og alt muligt. Bare du ikke siger det. Benjamin og jeg, vi holdt i hånden derinde, og jeg kyssede ham faktisk på hånden. Nej, jamen det var det. Jeg kyssede ham faktisk på hånden, og så holdt jeg hans hånd. Og han holdt faktisk min hånd i 5 minutter eller sådan noget. Nej, stop, så det gjorde jeg ikke. Jo, du gjorde. Han gider bare ikke indrømme det på kamera. Jamen, det gik ikke. Og så Benjamin og jeg, vi skal faktisk hjem og hygge i hans seng her efter det her date. Vi har spist, og vi har set film, så skal vi hjem og hygge. Nej, lad være. Og Benjamin han har givet mig lov til at vende... Nej, lad være. Eller jeg har givet Benjamin lov til at kvæle. Så lad være. Jeg har givet Benjamin lov til, at han må kvæle mig, og så må jeg kalde ham farmand, har han givet mig lov til. Nej, stop med det der. Jo, det er rigtigt. Det er alt for barnligt. Jo. Benjamin, jeg har faktisk shavet. Benjamin, jeg har shavet for din skyld. Lad være. Benjamin, jeg har shavet for din skyld. Benjamin. Dag, mand, folk de kommer ud af fitnesscenteret, fordi de er så meget fans af Benjamin. Drenge vil kunne feste, skruer kan vi næste. Drenge vil kunne feste, skruer kan vi næste. Så har Benjamin og jeg fået set film, og det var hyggeligt. Har det ikke været en god dag? Jo, det har det. Det må jeg sige. Ja, og så slutter vi af med Benjamins meetup her, hvor at vi er inde i Viborg gågade. Og så lige pludselig så kommer folk bare i flokkevis, og så... kan man egentlig bare finde flokken, og så få enden af Benjamin sådan cirka. Folk de kan komme og få autograf og billede og det hele. Benjamin. Ej, vi har haft en rigtig god dag, Benjamin og jeg. Vi har været ude at spise, vi har set film og så videre. Og så ellers bare hygget. Og nu så skal vi lave Benjamins meetup herinde i Viborg gågade. Og efter det, så skal vi til Rudeby stationen. Og så måske hjem til ham og så hygge under dynen. Og ja, Benjamin og jeg, vi skal hygge en del. Og Benjamin han har givet lov til, at jeg må kalde ham farmand. Imens at han får lov til at kvæle mig. Og det har han også fået lov til. Og Benjamin, jeg har shavet for din skyld. Benjamin, jeg har shavet for din skyld. Hvad siger du til det? Vi skal hjem og hygge under dynen, skal vi ikke det? Så er min bus kommet, og det er den sidste bus til Herning. Og Benjamin han gik med mig, og så nåede han faktisk ikke hans sidste bus til Vammen. Så jeg ved faktisk ikke, hvad han gør. Lige nu så står han der om og snakker med en et eller andet sted. Når han snakker med en, han glemmer hele omverdenen. Så jeg ved faktisk ikke, hvordan han kommer hjem. Men jeg bliver nødt til at tage min sidste bus nu. Så ja, det er faktisk lidt ærgerligt, at nu ved han ikke, hvordan han kommer hjem. Og jeg kan ikke rigtig hjælpe ham, fordi han gad ikke at komme med mig. Så kommer Benjamin ærligt talt lige sidste minut. Og nu skal jeg nå min bus. Vi ses. Ja, vi ses. Sig hej hej. Vi ses, bloggen. Ja. Husk at like os og subscribe. Ja, og du er ikke sur på mig mere, vel? Nej. Og vi ses meget snart igen. Er det ikke rigtigt før, der sagde du, at du ville dræbe mig med en kniv og alt muligt? Ah, det har jeg aldrig sagt. Jo, Benjamin, det sagde du, da du var sur, men nu er du glad, det godt. Ja. Så sig kun kærlighed, gode vibes, ja, og så husk at like og subscribe. Kærlighed og gode vibes, ja. Og så lav den her. Peace. Og så her. Slå ind i kameraet.